Så velkommen til den her video. I dag skal vi ikke spille Barbie, men I ser det bare. Au. Ja, det var meget kedeligt, men i dag så skal vi se hendes Axelotte, og sådan her ser den ud. Nej. Jeg ved ikke, hvad den kan. Jo. Så kan man trykke herinde under. Jo, prøv igen. Altså, der sker ikke noget. Det er en meget kedelig axolotl. Den kan kun svømme i vand. og den blinker også i vand. Og så, ja, så siger den det her. Skal du skynde dig at trykke de der? Men vi viser nu bare nogle klip for hele fødselsdagen. Så vi begynder først nu. Og vi skal have det bedste mad nogensinde. Så vi hopper bare i gang. Ja, det skal vi. Jeg ved ikke, om I kan se det, men når vi kommer op, så kan I se, hvor vi sover. Man starter med at gå op ad den her trappe. Jeg ved ikke, om I kan se det, fordi der er meget mørkt her. Så kunne man også tænde et lille lys. Men hvis I kan se det. Så ser det sådan her ud her, hvor vi skal sove. Jeg sover inderst, og den person, jeg lige sad med, sidder der. Og min lille søster sidder der. Jeg sover. Så det er super hyggeligt, den her fødselsdag, men husk, at vi skal nok vise nogle klip fra hele fødselsdagen. Og yes. Så jeg skal lige finde noget at smad. Lækkert. Jeg prøver at tage et billede af det. Wow. Det ser. Så det var vores mad, det her. Og yes. Jeg ved ikke, hvor Malia hun er. Jeg tror, hun er herude. Godt, så det var hun så. Så ja, Malia hun vil lige tage det lidt. Så yes. Og nu sidder jeg lige sammen med nogle piger. Jeg må ikke sige, hvad de hedder. Vil I være med inde på YouTube? Nå, der var en. Det er hendes lille søster. Og hun hedder et eller andet. Kan jeg ikke sige? Og nu smutter jeg videre. Så yes. Så er det lidt. Og så er det en lille biver. Så skal man. Sådan der. Sejt. Ja, det er så det, axolotlen kan gøre. Og vi står bare her og filmer. Og det her er badeværelset. Jeg filmer ind i spejlet, så man kan bare se dig. Så vi går lige en lille dam. Det var mig og mig og mig og mig. Jeg vandt både kattedronningen, og jeg vandt også kattekongen, men jeg gav den desværre til Malia, og for at være en sød ven. Men nu ser I nogle klip fra den her fødselsdag. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave lige nu. Hvis der er nogen, der ved det, så skriv noget i kommentarfeltet. Og jeg tænker lige at sende også en story ud til, hvad jeg kunne lave.
Så ja. Det her det er part 1. Jeg kommer også til at lave en part 2. Men det ville være meget fedt, hvis det var i en video. Men det er fordi, jeg vil også gerne lave en story, hvad jeg kunne lave. Men jeg tænker måske, at det her det bliver bare en part 1. Men jeg ved ikke, om der kommer flere. Jeg tror bare, der kommer en af den her. Og så ikke flere. Så og der var pipe cleaner ude på... det dyre, lækre mat. Det er det dyre til 800 kroner. Men jeg ved ikke lige, hvad vi skal lave. Se, det er det udtøj. Hvis der er nogen, der vil, så kan man jo godt få inspiration. Så det er jo ligesom sådan en helt kjole, og så er der et lille bålfad her. Jeg var nemlig inde. Se, jeg var en Candy Crush. Og så havde jeg ligesom sådan Cassandra. Og så har man jo ligesom den kan så skå på gulvet. Så det her det er Malias stems. Men vi vil godt lave nogle klip for hele fødselsdagen, ikke Malia? Vi skal lave noget, vi kan lave. Vi skal... Prøv lige at se, Malia Biver står og glor på det. Wow, Biver! Epic make-up, Biver! Min make-up. Biver! Kom så, Biver! Men jeg tænker lige at gå ud. Og nu er jeg ude. Lige herovre står min mor. Lige her. Mor, man må desværre ikke se dit ansigt, vel? Man kan ikke se hendes ansigt. Hvor er Malia? Mor, jeg kan bare filme en YouTube-video. Se her! Mor, vil du være med på YouTube? Jeg har lavet billeder, og så er det sammen, så vores kopper. Så vi alle sammen på. Ja, så laver du en kopper. Så jeg skal finde Malia nu. Fordi... jeg tænker, at jeg sætter mig i massagestolen. Mor, jeg vil... Okay, nu ligger jeg i massagestolen. Og jeg får massage i fødderne. Det er så dejligt. Ja, og vi skal til at spise. Og der skal vi få med godt lys. Så ja. Det er meget fedt det her. Okay, så jeg lige starter YouTube-videoen igen, og jeg ved ikke, om Malia og Mynte lige vil se jer. Hvordan gør man? Sagde du vores navne? Mia. Men I ved ikke, hvem der vil. Nej, det var sgu ikke Malia og Mynte. Det var Ida og Frederikke. Frederik. Det der, det er Ida, der er her. Det er Ida, der er herover, og det her, det er Frederikke, der er her. Vil du se det? Vil du rundt på navnet? Nej, det er Frederikke. Du er Frederikke. Må jeg prøve nu? Se, det her over Frederikke. Og det her er... hvad var det, du hed Ida? Nej, jeg hedder Ulla. Jeg hedder Ulla. Og det der,
Det er Henrik. Men nej, det er ikke Henrik. Det er Henriette. Må jeg prøve nu? Ja, Frederik, du må godt prøve. Henriette. Frederikke må godt prøve. Så her er Frederikke, hun sidder lige med massagestolen. Og jeg tænker bare, hun vil fortælle lidt om sig selv. Hun er lige blevet 7 år. Jeg tænker 8 år. 8 mener jeg. Er det her hundelegetøj eller hundelegetøj? Hundelegetøj? Ja. Så det der er hendes Axelotte. Grik! Jo, vores hund er en mongol, og hun har gummi. Jamen, det der, det er ikke et hundelegetøj, det er kandemassage. Godt så, nu kan du se Frederikke. Jeg ved godt, man ikke må se deres navne. Men Derfor skal du ligge i sengen sammen med strømmen. Ja, så man kan se den nu. Så jeg tænker bare, at vi stopper videoen her, og så vil vi vise lidt mere fra fødselsdagen af. Så yes. Okay, I kan lige se vores mad. Det her er vores mad. Mor, skal vi ikke tænke fødselsdag? Men da vi skulle slå katten og tømse, så det var en lille smule lort for så stort. Bare se.